Og nu til nyhederne. Ansat på Greatest Checkpoint er blevet anklaget og dømt for at arbejde sammen med The Order, hvilket har forårsaget, at der har været store problemer med at holde checkpointet kørende, eftersom der ikke har været personale nok. Mange mennesker er bange for at tage dette job efter de mange terroristangreb, blandt andet fra Kulisha, der har været på stedet. Den anklagede er blevet dømt livstidsstraf for at arbejde sammen med The Order, og vil aldrig komme ud og se dagens lys igen. Hvad er sådan, så dem så, og velkommen til endnu en episode af Papers, Please. Eller hvad? Nu er sidste afsnit, da jeg var smidt i fængsel, så... Altså, jeg er nået kun til den her busse nu. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker, hvad der skal ske, men hold kæft, der er mange mennesker herude. Fuck! Jeg ved, at jeg har smidt nogen, der var i fængsel. Det håber jeg kraftedeme ikke, for hvis jeg smidt nogen, der var i fængsel, så er jeg lidt bange for, at de godt kan finde på at lave hævn, og jeg holder mig lige lidt afstand til dem. Fuck, der er mange mennesker. Det var måske alligevel en fejl, at vi åbnede på, eller vi åbnede grænserne i Estrutska. Så jeg leder ikke til at virke så godt. Ja, hvad fanden er der sket her? Altså, jeg har jo lavet smidt fængsel, men det er en fejl, det har været, fordi de der beviser, han spurgte mig om mig, så gav jeg ham. Jeg har ikke været med til noget af det der. Kider jeg, altså. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad der er. Nej, jeg ved simpelthen ikke, hvad der er. Men vi skal vel derind. Men der ser altså fandme ikke ud til at være ret mange vagter i forhold til, hvor mange fanger der er her. Herinde. Ja, vi er kommet med en kæmpe omgang. Og vi kan ikke rigtig gøre så meget her. Jeg tror, jeg lige vil klippe, indtil vi bliver taget. Hey, hold fingrene væk fra mig! Hvad fanden skulle det til for? Han tog lige fat i mig. Hvad fanden skulle det til for? Hvad laver du? Ej, du kan ikke bare tage tøjet af mig. Syge stodder. Hvad du får... De er fandme hårdhåndede herinde, altså jeg har jo ikke... det var en fejl, jeg er en fejl, jeg kan ikke bare slæbe mig rundt som om jeg har slået en menneske ihjel eller ikke, jeg er freaking værdig. Jeg er en Estrutska, en helt normal borger i Estrutska, det kan I kan ikke bare gøre ved mig, hvad I freak I har lyst til. Så, det er kraftedeme. Det er for meget. Okay, stop med at rive i mig. Du kan bede mig om at gå lige så stille og roligt med. Der er ingen grund til, at du river fat i mig, som om, at jeg har slået menneske ihjel. Jeg ved ikke, slået menneske ihjel. Jeg har ikke gjort noget, så der er ingen grund til, at du river så hårdt fat i mig. Jeg ved ikke, hvordan jeg nogensinde... jeg ved ikke, hvordan jeg nogensinde skal komme fri af det her. Nå, jeg ved, hvad selv jeg får. Der. Fanden, et toilet og et... Hvad fanden tror du, det er mig et dyr? I har givet mig et freaking... Nå, jeg håber, det bliver bedre i morgen. I har givet mig et fucking toilet. Hvis I har et toilet... fuck, der er snavs, der er muk. Så, hvad fanden? Jeg blev sgu lige skudt. Jeg slog bare ind i noget, det skulle da. Man må bare ikke slå ting her. Det skulle ikke passe, at jeg skal have fortjent det her. Det skulle da... Det kan jeg skulle da tro på, at jeg på nogen måde har fortjent. Jeg har ikke gjort noget som helst, altså... Det er en fejl, jeg er her. Så kan I sgu da ikke bare smide mig spjældet, som om igen, jeg har stået et eller andet menneske ned. Så det her, det burde jo være til hårde kriminelle, som mig. Så jeg har gjort meget forkert. Ikke bare lige for stakkels lille mig. Nå. Ej, det kan... fuck, det er irriterende, at jeg er blevet smidt ind i en fucking spil. En fucking fængsel, jeg har aldrig gjort noget forkert. Kosteskab. Vil de også have mig til at feje? Jeg nægter simpelthen, at det er det for meget. Finder jeg. Simpelthen. Nu holder jeg den her. Ikke en af vagterne. De... Det gider jeg ikke. Hvad? Oh, ham der, han kigger fandme mærkeligt på mig. Han skal ikke komme til dig. Okay. Der kommer en vagt.
venter til vagterne væk. Ham der han, åh. Okay, det gik mindre godt. Jeg er blæst under. Det kan også være, hvordan skal vi komme ud herfra? Altså, jeg forstår ikke, hvordan frik vi kan komme ud herfra. Vi er som i spillet, og ja. Hvordan i alverden vi kommer ud herfra, det går over min forstand. Åh, der er et brev her. Løb for helvede! Løb for fucking helvede! Løb! Okay. Det går ikke så godt indtil videre. Er der ikke noget bad eller sådan noget? Jeg vil faktisk gerne godt tænke mig et bad lige nu. Jeg lugter færdigt. Skrig. Det gør jeg. Kom her. Okay, det gik heller ikke, som jeg havde håbet. Vi bliver nødt til at blive med at prøve. Det her andet kan ikke fungere. Er der ikke et eller andet sted? Det er der også. Hvad er der sket med min familie? Det kan jeg ikke. Jeg mener bestemt ikke, at jeg har fortjent at være i det her helvede. Er der ikke et eller andet fælles brusebad eller et sted, hvor jeg kan komme ind? Ja, det er jo udenbart andre celler. Jo, her. Vi venter lige på... Okay, godt. Hvad fanden? Den her virker sgu da ikke. Virker den her? Nej, hvad fanden? Ingen virker. Ej, okay, det er kraftigt. Det er en ting her. Kongen spørger mig ind i fucking lortefængsel. Okay, du går ned til... Okay, omdømme. Hvad? Stærkere. Så når mit omdømme i fængslet stiger, så stiger mine evner også. Så jeg bliver bedre til at slås. Eller til andre ting. Det kunne da godt være, at det var en måde at bryde ind. Vi kunne også prøve at grave en tunnel. Men hvis vi stikker af alene, så prøver de, så finder de os sikkert bare. Fordi når vi kontrollabelt stikker af fra et fængsel, så ved man, at så ved de præcis, hvem der er stunget af. Og det kan vi ikke tillade os. Jeg bliver nødt til at stikke af sammen med nogle andre. Fordi at så ved de ikke, hvad der har gjort. Okay, de er til at blive. Okay. Så vi skal egentlig bare smadre på ting. Det kan også være, at vi kan prøve at... Jeg ved ikke. Jeg vil ikke have noget imod at dræbe vagterne, men de er også i fare med at slå andre mennesker ihjel. Så. Det er de jo heller ikke fortjent. Vagterne, nej, dem slår jeg ihjel, hvis det bliver nødvendigt. De kan lade være at komme i vejen. De er ikke opført så spørger pænt over for mig. Og vi bliver nødt til at vente på de væk herfra, fordi de her telefonbokse. De giver rigtig mange point at slå ned på. Så, men der er for mange vagter her. Så det kunne godt være, at det, en anden idé faktisk bare ville være at løbe ned på badeværelset og så smadre dem. Så ødelæggelse sker. Ja, vi bliver nødt til at komme væk herfra. Og hvis det eneste måde at komme væk herfra på, det er ved at ødelægge bruserne og slå mennesker ihjel, så er det kraftedeme det, jeg gør. Jeg skal bare sørge. Jeg har én form ting, jeg skal. Og det er jeg sørger for. Kom her. Så kommer jeg herfra. Hva? Godt. Så har jeg opgraderet alle i et. Så burde det gå lidt bedre. Men jeg burde ikke kunne tage mig sådan bak der. Taser mig bare med sammen. Noget måtte jeg gøre efterhånden. Åh, fuck, der er en vagt med gå. Ja, de spærrer mig inden sammen med hårde kriminelle. Altså, ham der, Kisholm, ham hørte jeg snakke om, at han havde lavet et fangeroveri, hvor der var to mange mennesker, der var blevet slået ihjel. Det er altså ikke. Igen, jeg har ikke fortjent det her. Men det kan også være, at han til gengæld var et godt medlem af
Vent, hvad? Hvad lige? Kan jeg hoppe ned her? Nej, det kan jeg ikke. Nå. Det ved jeg, der var en tunnel eller noget. Andre ting, som kunne være rar at udlægge. Som i hvert fald vil give point at udlægge. Okay, vi kan faktisk næsten komme ud der. Igen, hvis vi bare bliver smidt sammen. Men igen, hvis vi flygter alene. Vi må ikke flygte alene. Vi bliver nødt til at have nogle mennesker med. Hvis først vi bare flygter alene, så går det galt. Men jeg vil altså lige cutte. Eller ja, indtil der sker noget andet spændende. Hvad fuck siger du til mig? Det skal fandme ikke sige. Ej, det stopper du så med. Det gider kræfterne så godt. Hvad fuck siger du til mig? Nej, lad være. Ej, du skal ikke være så buk. Ej, det gider du. Du skal ikke. Ej. Hør her. Jeg har ikke fortjent at være. Hvor du måde. Det er fandme. Anden gang jeg bliver tæset. I at komme op og slås med en. Jeg ved ikke hvad det er, men det her det er fandme ikke et ret sted at være. Alle begynder at snakke om at jeg er dårlig og dum og udulig. Jeg skal love dig for at jeg fucking slået ind af de her vagter nu på et eller andet tidspunkt. Men der er for mange her til vi kan stoppe dem. Jeg er nødt til at finde dem på en anden måde. Eller kommer vi på en anden måde. Og der er en del her. Der er ikke, der er, jeg har en del fjender her inde i fængslet, som jeg ikke vil have noget imod krasser i. Og faktisk også gerne vil gøre noget for at få til at krasser i. Jeg tænker før vi kan gøre det, det måske være en del lige at slå nogle af dem her ihjel. Jeg kunne selvfølgelig prøve at ringe til min familie, men jeg ved ikke hvor fuck min familie er. Fuck det, vi gør det her. Dø! Så kommer dø! Dø! Fordi jeg fucking lavede af okay. Det går fandme ondt. Men det var det værd. Nu kan jeg opgradere med livsfarlighed. Og livsfarlighed gør, at jeg kan være heldig og ramme folk rigtig sted, så de dør. Okay, kom her, kom her. Prøv at se. Okay, da. Vi starter med at smide den her i, fordi det kan vi. Okay. Bevidstløs. Sådan der. Det gør man. Men vi har et par nøgler et eller andet sted. Så når først... Vi har gemt et par nøgler i en af de her ting. Så når først de har fået et stort nok gang, så kan vi flygte den ved hjælp af vores nøgler. Vent til sig. Lad os lige vente på mig. Nu gør vi en god gerning. Ham der, ham kan jeg faktisk godt lide. Så det vi gør, det er, at vi venter lige på den her patient alene. Og så siger vi... Vi venter lige på ham, der han er gået, så han ikke kommer til at opsætte den. Okay, det var en dum idé at få overslået en betjent ned. Vent, jeg troede det var et par nøgler jeg havde smidt derinde. Okay, så vi har ham nu, vi har ham nu. Han kan ikke, han kan ikke, han er sådan. Okay, nu bliver vi, nu bliver vi. Vi kan afslutte slåskamp, men jeg er slet ikke færdig. Sov, jeg lægger mig til at sove. Vi kan prøve igen i morgen. Godt. Noget stærk. Nu bliver jeg lidt stærkere. Så løber jeg fandme. Okay, han er taser fungerer ikke. Godt. Det vi gør, det er, vi slår ham af ihjel. Fuck om vi skal slå ham ihjel. Fuck det. Vi skal bare væk herfra. Godt. Kom her. Kom her. Okay, du har en kniv, hva? Hva? Nå, han kan ikke finde at slås. Ja, kom så. Kom så. Jeg tabte. Fuck. Okay. Ja. Okay. Det kan være så andet forsøg. Godt. Nu er vi lidt hurtigere. Andre ting, vi kan gøre. For at prøve at komme ud herfra. Så kommer han ned. Der er en vagt der. Hvilket gør det lige klar. Så tager vi folk bare. Kom, hvad stage fungerer ikke. Vi slår nu. Et slag. Vi overgiver os ikke. Han kommer herind, og så stage vi.
efter. De har også første kamp. De ved ikke, at det var mig. Men han vil tage, så fungerer heller ikke. Godt. Jeg er endnu en mand, der er død. Der er nogle vagter efter mig. Jeg vil lige slå mig ned. Ham der, ham kører nemlig. Ah, shit! Oh, shit, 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 shit. Kan vi få shotgun? Kan vi få shotgun? Ej, hvad er det? Nej, nej, pis, nej, nej, shotgun. Jeg overgiver mig, jeg overgiver mig. Jeg ved ikke, hvad fanden, der var en, der tog shotgun på næsen af mig. Okay. Der er en her, der tog shotgun. Men, ved du hvad? Fuck det. Oh, shit, jeg undvider ellers et taserskud. Men det var ikke nok. Okay. Åh, oh shit, de begge søgter. Men ingen har deres taser. Ja, det kan godt gå ind og blive grimt for dem. Kom her. Join mig, for helvede. Åh, oh, shit. Kom så, kom så, kom så. Stå udslaget. Ja. Det er der sgu ikke, han viser. Så kom her. Godt. Vi har en til, så har vi opgraderet det hele, og så skal vi begynde at opgradere vores gang. Fordi det kan vi også gøre for om dem. Ja. Vi afslutter ikke slags kamp. Vi er slet ikke færdige. Vi siger bare. Godt. Okay. Jeg begynder at blive rigtig godt træt af det der. Freaking tasers. Men hold kæft, jeg har også slået mange ihjel indtil videre. De har ikke rigtig kan gøre mig noget med deres små tasers. Det eneste, de kan bruge, det er deres tasers. Apropos tasers. Og vi kan ikke rigtig gøre noget mod deres taser. Men hold kæft, der er meget rengøringspersonale her. Og igen, han er alene. Hvis hans taser ikke fungerer. Ja, så ser vi. Ah, pis. Jeg vil ikke klikke skrive. Eller mellemrum, så jeg overgav mig. Nå. Stadig vi har slået en god del betjent. Okay. Havli, det går mig lige med. Okay. Så er vi Havli. Han er med os. Han følger os. Så lige ham af hjælp. Kom så. Godt, vi har et medlem allerede. Vi overgiver os ikke endnu. Jo, vi overgiver os. Eller vi overgiver os ikke. Vi stopper med at slås. Og skubber han. Så smadrer vi kokkepersonalet. Ah, shit. Okay, kom så. Han har ingen skade opgraderet. Men du skal ikke komme her, tro. Fring smadrer ham. I en one v one fight. Nej, der er hun. Ah. Godt. Så nu kan vi styre to mænd. Vi starter med at styre speede, fordi han er bedst. Så nu følger ham den anden efter os. Hvor er det andet til hende? Vi starter med at ham den anden, fordi hvis han starter med at slå. Ja. Ja. Fordi så tager vi speede, fordi at speede han er bedre skilled. Men hvis ham den anden han slår først, så bliver han staset i stedet for. Og jo heller han bliver taset, og vi smadrer bare hende helt ned. Kom her! Nå! Ja, okay, fuck! Det har jeg blevet godt glemt mig til. Nej, pis! Jeg har ikke fint space igen. Okay. Prøv at se, nu kan vi også opgradere alle ham hers points. Ved du hvad, det kunne jeg godt forestille mig, at vi lige speedede op, at mig og ham den anden ville løbe rundt. Never gonna let you go, never gonna say goodbye, no. Never gonna give you up, I'm never gonna let you go, never gonna say goodbye, no.
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give. Never gonna give. Never gonna give you up. Never gonna give. Never gonna give. Never gonna give. Never gonna give. Never gonna give you up. Never gonna give. Never gonna give. Hvis oprøret går løs, simpelthen bare smadrer fængsel. Vi kan stikke af, vi kan gøre alt. Vi ejer det her fængsel. Vi er flere og flere medlemmer. Prøv at se ham der, ikke også? Prøv at se ham der. Han kan ikke gøre noget. Vi hopper bare ind alle sammen. Prøv om, ringer vi ham bare. Prøv at se. Vi kan ikke gøre noget. Vi er simpelthen for... Okay, vi kan fandme til isen der. Færdigt. Kom her. Vi er alt for mange til, vi kan stoppe noget. Kom her. Man kan ikke lige tase os, hva? Nå, det klarer det faktisk meget fint, det der. Men det bliver det ikke lidt mere at kunne gøre. For vi bliver bare flere og flere. Og det er først nu, det begynder at blive lidt. Nå, der er ikke noget politisk der, hva'? Hvad? Nå, det var da ærgerligt. Nå, lad os se op. Vi skal faktisk på de bevæbnede vagter. Når først de begynder at fyre, så vil vi altså gerne være inde. Lagt væk, for det kan virkelig nemt slå ihjel. Men det kan de her ikke. Og det her, det bliver altså hurtigt oprør, fordi der er så mange, der kan forbi. Og vi bliver bare ved med at gøre det her. Åh, jeg køber kniven. Prøv lige at køre kniven. Nå, okay. Lad os gå lige have et snit. Og hvad med dig? Snit. Og du bliver også. Fik lige også lige et snit. Og snit. Og snit. Og snit. Og der er døden. Åh, stakkels lille vuffel i fucking vores. Åh, kan den der hund også lige få et snit? Hvor sødt. Kom her, prøv at ringe engang. Nå, skal det lille betjente også have sit snit? Skal så? Fuck, du. Fuck. Nå, men vi er okay. Jeg skal ikke nyde noget af de der folk med shotguns. Men 200 point. Vi er alle sammen fuldt op. Fuldt opgraderet. Det er nu her. Det er nu her, vi begynder at stikke fri, guys. Det er det, vi gør. Vi samler en gruppe. Og så slipper for, at vi sætter os selv fri. Men hvordan vi gør det, det er interessant. Der er forskellige måder, vi kan gøre det her på. Godt tænkt os et par mere. Der er ingen grund til at have et godt omdømme, når først vi er væk. Godt så. Vi får i hvert fald bare lige det mest basale. Så tænker vi livsfejl, vil vi gerne opgradere. Bars vil vi også gerne opgradere. Vi må også gerne være hurtige. Vi er faktisk bare opgraderet på. Godt, så vil vi ikke opgraderet på flere. Godt. Så det vi gør nu, det er, vi finder et lighter. Så brænder vi det her fucking sted ned til grunden. Eller... ned til grunden og ned til grunden. Brænder i hvert fald stort og en kul, til vi kan slippe freaking væk herfra. Enten det. Eller os. Okay, der er en anden vej. Ja, vi vil gerne brænde det her ned. Eller også, så skal vi simpelthen bare begynde at slås. Slå os ud. Så at sige. Vi er rigtig mange. Åh, et frik. Vi kan ikke... Kan vi tage det? Ja, godt. Det kunne vi godt. Kom der. Der er allerede en, der har en af vores nye tøjt. Åh, sæt de mange betjente ham. Så bare fucking flæk løs. Så. Så. Igen, vi mistede lidt. Jeg vil gerne have speedy. Jeg vil gerne selv være sluppet fri først. Men jeg bliver nødt til lige... Nu kan man komme hjem. Jeg bliver speedy. Den person vi er. Lidt svært at slå ud først, så vi kan fri.
Nå, hvis vi til gengæld bare kunne slå ham herud. Nå, pis. Nå, heldig taserskud. Nå, vi samler vanden, ikke også? Og så ved jeg ikke, hvad vi gør. Men vi vil gerne have gør et eller andet ekstremt. Hvor stort er det? Det her spængsel er ret stort, men der er ikke noget sted, hvor vi kan få en lighter. Og det er lige præcis en lighter, vi rigtig gerne vil have. For hvis vi først får en lighter, så kan jeg love dig, og så er det her sted i brand før 0,5. Okay. Der er ikke en der. Er der ikke et rum, hvorfor det er sygt? Okay, her fandt vi det. En freaking lighter. Godt. Hvor vil vi gerne starte med brænden? Kantinen. Men der er ikke sikkert. Ja godt, og Intas begynder allerede at gøre op. Godt. Så holder jeg bare vagt. Det er rum bliver rødt, det betyder. Åh, Simon, ah, pis. Og hvis det går af herfra, så lader vi ikke brede sig. Altså, hvis vi prøver undervejs, så skal vi bare væk fra. Åh, oh, shit. Shit. Simon, han må ikke dø. Speedy, han må ikke dø. Speedy, han må ikke dø. Ah, shit. Det er, vi overgiver os. Det er ilden stukker, heldigvis. Sygt højde, man overgiver sig om der. Så længe vi får Speedy væk derfra. Vi fik Speedy væk. Vi må ikke miste Speedy, han er nogle steder. Godt. Men det kan godt være, at ilden slukker med det samme. Men jeg tror, der er noget andet, der ikke slutter med det samme. Vi har faktisk også kamp. Det er sjovt, at vi har spejlet. Nå, ja. Folk følger lige efter os. Tre af vores allerede flygtet. Det er rigtig godt. Godt. Vi flygter. Flygt! Nej, nej, nej. Ja, ja. Det sidste kan være ligegyldigt. Godt. Det sidste flygter også lige. Igen, jo flere der flygter, jo bedre. Så hvis vi lige gør sådan her, ikke også? Og så bare vælger at sige. Holder det der. Det kan ikke nå at få bygget der. Flygtet. Samlet score. Der var desværre en del ofre, der måtte lade lide under vores flugt. På arbejde nu igen. Men det var det for det her afsnit. Håber I så med, eller håber I godt kunne lide at så med, eller så med, se med. Det næste afsnit skal nok blive en et papers please. Det var bare fordi jeg begyndte at spille, og så tænkte jeg lige, vi var faktisk blevet smidt i fængsel, og så tænkte jeg, at det kunne faktisk være ret fedt at lige kombinere det op af Prison Architect. Vi er afbrudt meddelsen for at bringe nogle vigtige nyheder. Flak fængsel har været under store oprør de seneste uger, og det har lykkedes 8 fanger at slippe væk. Oprøret startede efter 8 fanger begyndte at slå på vagterne, og de andre fanger begyndte at hoppe på, eftersom vagterne blev svagere og svagere. Det lykkedes fangerne at tænde ild til nogle bord i kantinen, hvorefter den bredte sig til bygningen og endte med at brænde bygningen ned. Da først man fik ilden under kontrol, lykkedes det fangerne, de 8 fanger, at flygte samt en masse andre. Oprørerne er under kontrol nu, men man bedes være meget, meget opmærksom, hvis man ser nogen, der kunne lide forbrydere. Og man skal fuldstændig lade være selv at prøve at gøre noget. Ring til politiet eller the government for at få hjælp. Det var det for de her nyheder. Yes, see ya.